For at der kan eksistere liv på vores planet, skal der være en vis mængde af ilt, lys, vand og varme. Alt afhængig af, i hvilket forhold de forskellige faktorer er til stede, vil der derfor kunne optræde forskellige former for liv. Vi mennesker har så været i stand til gennem tiderne at påvirke både planter og dyr til at tilpasse sig vores ønsker og yde mere og mere. Men vi må nok se i øjnene, at vi efterhånden inden for planteavl er ved at nå grænsen for, hvad vi kan opnå med styring af udbyttet ved hjælp af gødning, vækstregulering og plantebeskyttelse. Det vil derfor være nærliggende at se nærmere på såbedstilberedning. For at frø og kerner kan spire frem, er der 3 væsentlige faktorer, som bør være til stede i det rette forhold. Og det er vand, varme og ilt. Hvis en af faktorerne ikke er optimal, vil man få en utilstrækkelig fremspiring. Derfor er det så vigtigt med en korrekt jordstruktur ved såbedstilberedningen. Det ideelle såbed skal derfor tilberedes med en tilpas krummestruktur. Det vil sige de mindste aggregater nederst og de største øverst i det bearbejdede område. Ved denne fordeling opnår man, at kernerne får en god berøring med den fugtige jord, og dermed en hurtig og ensartet fremspiring. Samtidig skærmer de store knolde på overfladen for vindudtørring, og jorden har ikke så let ved at slemme til ved kraftige regnskyl. En af betingelserne for spiring er frøets mulighed for optagelse af vand. Det er derfor vigtigt, at såbedsharven efterlader såbedsbunden så jævnt som muligt, så såmaskinen kan placere udsæden på den ubearbejdede fugtige bund. I modsat fald vil udsæden ikke få tilstrækkelig vandtilførsel med en uensartet fremspiring til følge. Dette kan undgås ved enten en lille tandsporsafstand eller ved flere overkørsler med harven. Her vil frøet få rigeligt med vand fra undergrunden på grund af kapillærvirkningen, som trækker vandet op til den bearbejdede zone. Det er blandt andet også derfor, at det er så vigtigt på sværere jorder at få fældet jorden i tide om foråret, så man undgår, at vandet fordamper fra overfladen. Samtidig ved denne behandling bliver jorden luftet og varmet op, hvilket giver mulighed for, at de 2 andre spirefremmende elementer, varme og ilt, er til stede. Sådybden og dermed også harvedybden skal altid afpasses til frøstørrelsen, så frøets reservenæringsstoffer ikke er brugt inden spiren når markoverfladen. Det vil sige, små frø som græsfrø og raps skal ikke sås ret dybt, hvorimod store frø som majs og ærter skal sås forholdsvis dybt. Det er derfor ikke småting, der forlanges af den moderne jordbehandlingsmaskine. Et perfekt såbed kan opnås på flere måder. Det er blot et spørgsmål om teknik og økonomi. Her vil vi hovedsageligt beskæftige os med, hvordan man opnår det perfekte såbed. Den økonomiske side kan variere fra år til år, så en metode kan være rigtig det ene år, hvorimod det kan være en anden det næste år. Det vil derfor altid være op til den enkelte landmand at bedømme, hvad der for ham vil være det mest økonomiske. Når afgrøderne er høstet, skal der på et eller andet tidspunkt tilsås igen, og den efterfølgende behandling af jorden kan variere i forhold til, hvilken afgrøde der skal sås og hvornår. Hvad enten halmen bliver fjernet eller snittet, vil der altid være planterester tilbage på jorden, som for det meste kræver en eller anden form for behandling for, at omsætningen kan blive optimal. Det drejer sig om at få blandet jordbakterierne sammen med planteresterne i 5-10 cm dybde, så omsætningen kan komme i gang så hurtigt som muligt.
Derfor bør stubbehandlingen faktisk foregå direkte efter mejetærskeren for at udnytte den fugtighed, der er tilbage i jorden. Hvis jorden pløjes direkte uden forudgående stubbearbejdning, kan man ved større halmmængder risikere, at det bliver koncentreret i bunden af furen, og her vil der være for lidt luft til en god omsætning. For at gøre det så overskueligt som muligt, kan vi dele såbedsbearbejdningen op i 3 hovedgrupper. Såning efter stubbehandling, såning efter plov og såning efter vinterpløjning. Arbejdet med såbedstilberedning til vintersæd kan minimeres ved at så direkte efter stubbearbejdningen uden forudgående pløjning. Men det kræver en omhyggelig stubbehandling med PTO-drevne redskaber. Samtidig skal man være opmærksom på ved valg af sorter, at visse sygdomme fra planterester kan overføres fra år til år. Denne metode medfører, at der vil ligge en del planterester tilbage på overfladen, men hvis såmaskinen er udrustet med rulleskær, kan man undgå problemer med, at det slæber. Der kan være flere forhold, der taler for at pløje inden såning. For eksempel jordtype eller forfrugt og husdyrgødning, der skal pløjes ned. Det betyder, at vandtransporten nedefra til dels bliver afbrudt ved pløjesålen, men dette kan opvejes ved, at jorden igen bliver pakket enten med en jordpakker lige efter ploven eller med en frontpakker foran såbedskombinationen. Hvad enten der skal køres på jorden direkte efter ploven eller i det tidlige forår, når gødningen skal bringes ud, er det nødvendigt at køre med brede dæk eller tvillingmontering. Dels for at mindske den skadelige jordpakning efter traktorer og maskiner, og dels for at begrænse spordybden. Hvis dæktrykket samtidig holdes på et minimum, vil det være muligt at undgå strukturskader. Stor spordybde kan medføre, at man er nødt til at harve dybt for at jævne sporene, og så vil det være umuligt at lave et ordentligt såbed. Efter en lang våd vinter har jorden sat sig, og overfladen er slemmet til. Det betyder for den middel til svære jord, at man skal være meget påpasselig med at få jorden fældet på det rigtige tidspunkt. Det kan dreje sig om få timer på de helt svære jorder, hvor jorden ellers ville kitte sammen til store lerknolde. Derfor kan det på større arealer betale sig at give jorden en let gang harvning inden den egentlige såbedstilberedning. Men også på de lettere jorder vil det være nødvendigt at bryde jordskorpen for at hindre vandet i jorden i at fordampe. Hvornår skal man så fælde jorden? Ja, generelt kan man sige, så snart der kan køres på marken, eller senest, når jorden begynder at lysne. Derved nedsættes fordampningen, og der undgås knolddannelser, når der eventuelt senere harves op til såning. De fleste jordtyper vil normalt være lette at bearbejde lige efter pløjningen, og kræver derfor ikke det helt tunge materiel for at opnå et godt resultat. Derfor kan man med en almindelig såbedsharve under de fleste forhold opnå et tilfredsstillende resultat med en krydsharvning. Den kan være udstyret med planerplanke, 4-5 rækker tænder, langfingerharve og rotorsmulder. Det er muligt at rationalisere yderligere ved at bygge såmaskinen på en kompakt harve. Herved udføres både såbedstilberedningen og såningen i én overkørsel. Det er en relativt billig løsning, som vil være fuldt tilfredsstillende på de lette til middelsvære jorder. En anden interessant løsning kan være et kombinationsredskab, hvor det hele er samlet til en enhed. Gødningssåmaskine, såmaskine samt 6 forskellige arbejdszoner sørger for en optimal såbedstilberedning ved en enkelt overkørsel.
På kraftigere jorder kan det anbefales at køre med et PTO-drevet redskab for at få findelt jorden tilstrækkeligt. Det kan for eksempel være en tandfræser, hvor omdrejningstallet kan justeres efter jordtype. Det betyder, at dette redskab er lige velegnet til såbedstilberedning som til halmnedmulning. Altså et multiredskab, som samtidig kan påbygges en såmaskine. Til samme kategori hører også rotorharven, der inden for de senere år har vundet stor indpas i dansk landbrug. En af rotorharvens store fordele er, at den har fået sat hastigheden ned på såmaskinen, så man får en mere præcis placering af kernerne. En almindelig radsåmaskine er velegnet til såning af korn, raps og ærter, fordi den let kan indstilles til at så de forskellige frø eller kerner i de rigtige dybder og mængder. Ved såning af ærter skal der være god afstand mellem knastvalsene og bundklapperne, hvorimod afstanden ved raps og andre småfrø bør være minimal. Det kan også være nødvendigt at lukke for hver anden række eller montere frøsåfingre omkring knastvalserne for at kunne udså en tilstrækkelig lille mængde. I roe- og majsmarker ønskes en bestemt afstand mellem de enkelte planter i rækkerne. Det kan kun opnås ved at udså frø eller kerner med en enkorns såmaskine. Her kan afstanden mellem frøene indstilles, så den passer til den enkelte afgrøde. For at sikre, at såmaskinen udsår den ønskede udsædsmængde, skal der altid for hver enkelt korn- eller frøart foretages en indsåning af maskinen. Udsædsmængden beregnes i forhold til ønsket antal planter per kvadratmeter, når man kender 1000-kornsvægten og spireevnen i procent. Der ønskes for eksempel 350 planter per kvadratmeter, 1000-kornsvægten er 42 gram, og spireevnen er 95%. Udsadsmængden skal så være 155 kilo per hektar. Såmaskinens gearkasse indstilles efter såtabellen, men for at sikre, at det passer med det, der virkelig bliver udsået, skal der foretages en drejeprøve. Såskodderne skal åbnes mest muligt, men dog uden at såsæden løber over knastvalserne, og bundklapperne indstilles efter instruktionsbogen. Håndsvinget drejes, så man er sikker på, at der kommer noget ud fra alle knastvalser. Når tømmetruget er tømt, drejes håndtaget et antal omdrejninger, som for eksempel svarer til en 20. hektar. Efter drejeprøven afvejes den mængde, der er kommet i tømmetruget. Derefter kan man bruge såtabellen til at finde ud af, hvilken ny indstilling gearkassen skal have, hvis man ikke ramte rigtigt første gang. Dette gentages, indtil man er tættest muligt på den planlagte udsadsmængde. Det kan være nødvendigt at øge udsadsmængden med 5-10%, hvis det er løs jord, der køres i. Ellers kan der opstå et vist hjulslip. For at trækhjulet på såmaskinen altid har den samme rullediameter, skal dæktrykket kontrolleres for det rette tryk. Markørarmene bør indstilles, så der kan laves midtermarkering. Ved midtermarkering skal afstanden fra maskinens midte til markeringsrillen være den samme som maskinens arbejdsbredde. Så passer markeringen altid til maskinen, uanset traktorens sporvidde. Skærtrykket justeres, så alle såskærerne kommer ned og kører i den rigtige dybde. Dog skal det lige nævnes, at et stort skærtryk også giver et stort slid på skærspidserne. På visse såmaskiner er der, udover skærtrykket, også mulighed for at indstille dybden separat. Hastigheden på såmaskinen skal afpasses efter jordforholdene.
Det vil sige, at såskærerne skal køre roligt på såbedsbunden, og det kan kun lade sig gøre, hvis man holder hastigheden nede under 8-9 km i timen. Automatisk udlægning af kørespor er efterhånden blevet en nødvendighed for at gøre den efterfølgende plantepleje så nøjagtig som muligt. Samtidig undgår man at køre afgrøden ned. Efter såmaskinen vil det ofte være en fordel at slette sårillerne med en efterharve. Den har samtidig den fordel, at den kan sortere lidt i krummestrukturen, så de store knolde kommer op til overfladen, hvor de beskytter mod slimning og vindudtørring. Det kan også være en fordel at tromle jorden for at trykke jorden fast omkring kernerne, så de hurtigere kommer i kontakt med jordens fugtighed. På lette jorder, hvor der er risiko for sandflugt, bør tromling vente til udsæden er fremspiret. Tromling har yderligere den fordel, at de fleste sten forsvinder, og kun de største behøver at blive samlet. En grundig rengøring af maskiner efter brugsperiode bør være en selvfølge. Urenheder vil ofte tildække og holde på fugtigheden og derved forøge rustdannelsen. Vand er et alsidigt rengøringsmiddel. Varmt vand er endnu bedre. Derfor vil det med en hedvandsrenser være muligt at fjerne de fleste urenheder. Men pas på, en dampstråle kan nemt ødelægge en legepakning og dermed give mulighed for vandansamling i lejerne. Efter vask skal maskinen hurtigst muligt beskyttes ved et vandfortrængende rustbeskyttelsesmiddel for at undgå rustangreb. Til dette formål findes flere typer, alt afhængig af om maskinen bliver opbevaret inden eller udendørs. Hvis maskinen opbevares i et maskinhus, vil et tyndt rustbeskyttelsesmiddel være tilstrækkeligt til at sikre maskinen mod rustangreb. Hvis maskinen derimod opbevares ude, kræves der en kraftigere rustbeskyttelse for at hindre rustangreb. Rustbeskyttelsesmidlet påføres i et tyndt lag med en sprøjtepistol. Herved sikrer man, at det også kommer ind i krogene. Vi behøver vel ikke at nævne, at spildolie i bedste fald er værdiløst, men mest sandsynligt vil virke fremmende på rustdannelsen, fordi olien indeholder syre. Og så er det jo ulovligt at bruge, fordi det udgør en miljørisiko. Pinlig renlighed ved opbevaring af smøremidler, fyldning af fedtpresse og selve smøringen er en nødvendighed. Tør altid smøreniblen af inden smøring. Og smør ikke så meget, at eventuelle pakninger presses i stykker. På lejer uden pakninger smøres, til der kommer frisk fedt ud ved enden af lejet. Formålet med rengøring og konservering af maskinerne er, at de skal kunne arbejde tilfredsstillende, når de skal bruges. Og så kan de holde i mange år. Såbedstilberedning er ikke bare en gang harvning eller to. Der ligger væsentligt mere bag. Men hvis man blot hele tiden har i tankerne, hvordan et korrekt såbed skal se ud, så har man nået et godt stykke af vejen. Såbedstilberedning skal udføres hurtigt og præcist, hvad enten det er forår eller efterår. Og da det er i såbedet, at kimen til næste års afgrøde lægges, er det kun de bedste betingelser, der giver et optimalt udbytte.